Bøtchips, det er endnu bedre, jo. Ja. Nå. Ja, tjak. Boom. Ja. Yeah. Kom så. Det bliver dyrere og dyrere. Boom. Kæmpe triceps. Den er dyr. Yeah. Kom nu. Yeah. Kom så. Kom nu. Yeah. Woo. Op med det tider røv. De første lige så skidt over. De sidste lige så skidt rundt. Du kommer ret dyr på de sidste. Damn.